klar? Hej og velkommen til et skuespil, hvor vi har de her 4 figurer med, og det er dem, der er i spil. Og så laver vi nogle forskellige kulisser med små ting og sådan noget, møbler og sådan noget. Så fjerner vi lige tingene. Det her det er stuen, og der står familien, så nu vil jeg lige præsentere dem. Det her, det er Mikkel, ham her, foråret her, der lige bevæger sig. Og det er Ida, og det er faren, han hedder Anton, og det er moren, hun hedder Margrethe. Nej, undskyld, moren hedder Sofie. Og det er Ida, der er ældst. Hun er nemlig 8 år gammel, og han er kun 6 år gammel, ham her. Nå, men så synes jeg bare, at vi skal begynde på showet. Moren og faren, de starter med at være inde. Værsgo. Lille skat. Hvor er børnene henne? Jamen, de er ude at lege på legepladsen. Nå, ja, brug lige en konestemme. Jeg kan ikke holde ud at høre på den mandestemme. Nede, skat. Nå, men skal vi ikke til at lidt fjernsyn? Jo, det kan vi da godt. Godt, så sæt dig ned. Husk at bøje din ben. Javel. Nå, der ser vi da nydeligt, hva'? Ja. Man kan se dig. Nå, men hvordan går det så med børnenes skolegang? Det ved jeg ikke. Jeg har hørt, at Mikkel, han skal starte næste år. Og ved du hvad, Ida, hun er begyndt at lave ballade hen i skolen. Det er ikke så godt. Nej, hvad har hun lavet? Mor og far! Mor og far! Mor og far! Nu skal vi med ballade! Woo! Hey, stop. Nu banker Nu banker der røvfuld til begge to. Du kan ikke fange mig. Hops, nu fanger jeg. Nu skal jeg røvfuld. Bang. Så nu har de fået røvfuld. Sceneskift! Her kommer børneværelset. Nu går I på hovedet i seng, og sådan er det bare. Okay, så. Okay. Vend den om. Vend! Nej, der skal vende sådan her. Det var dejligt med lidt sovemusik. Godmorgen. Skal vi snart spise morgenmad? Vågn op! Mom. Sceneskift! Her kommer jeg lidt kulisserne. Okay. Nej, nu skal de ud og børste tænder. Badeværelset! Jeg skal tisse! Og jeg skal vaske mig i hovedet. Og et badekar. Vi skal i bad! La. Jeg skal vaske fingre. Vaske på toilet. Jeg skal vaske hænder. Jeg skal tørre mig, som jeg ikke fik gjort. Hvor dejligt. Sceneskift. Her kommer køkkenet. Nej. Her kommer køkkenet. Mor og far, I skal komme og lave mad. Mor og far, jeg er sulten. Jo, der er så. Lave mad. Så er maden klar. Det var lækkert. Hej. Skal du ikke spise din mad? Jeg går ud og leger lidt. Hej. Sceneskift. Isvognen. Isvognen er her. Woo! Men der er ikke flere is. Ice cream shop står der faktisk. Nå, sceneskift. Vognen den ruller lige ud. Ja. Hvem er det? Undskyld. Det må jeg meget undskylde. Nå, men nu synes jeg nok, vi skal sige farvel til dette skuespil. Ja. Så mor og far vil være venlige.
Nej, mor og far har ikke sovet endnu. Jeg tror ikke, vi skal sige farvel endnu. Nej, mor og far skal lige sove lidt. De er trætte. Mor og far er seng. Ja, så træt. Det er så træt. Så træt det på. Godnat, godnat. Vi skal de sover. Men jeg vil gerne præsentere, hvem der har lavet skuespillet, og hvem der har styret mig. Og min bror. Hej. Hvor blev den af? Skal du smide en ned? Den her. Ja, Nå. det var mega. Okay, vi tager lige forældrene ud af deres seng. Nu vil jeg præsentere, hvem jeg har styret. Og jeg har styret de her to. Saren og Ida. Altså Anton og Ida. Og jeg har styret lillebroren og moren. Lillebroren og moren. Og det er Mikkel og Sofie. Ja. Så vi vil rigtig gerne lave et skuespil for jer næste gang, selvom det var lidt kedeligt. Men farvel med jer. Farvel. Hvordan stopper man? Ja, man trykker på stop, Mathilde. Hvorhen? Der. Den røde der. Nå, undskyld. Jeg har ikke lige så styr på det. Farvel. Farvel.